værste terror gør, det er nok, at det skaber meget angst for den enkelte person, men også fordi man ikke rigtig ved, om det kommer til at ske, eller om det egentlig bare er en trussel, ikke? Og det tror jeg er det, der fylder allermest. Ja, og man er altid forberedt på det, men hvad så, hvis det ikke sker? Og hvad så, hvis man lige pludselig er værd med at være forberedt, og det så sker, hvordan har man det så bagefter?